Når du starter programmet, ser skærmbilledet sådan her ud. Den stiplede linje rundt langs kanten her viser dig inden for hvilket område der bliver optaget. Menuen her, den kan du bruge til at vælge, hvad du skal optage, om det er det, der foregår på skærmen, om det, der foregår på dit webkamera, eller en blanding, hvor du har et stort billede af det, der foregår på skærmen, og så et lille indlejret billede af det, der foregår på dit webkamera. Du kan maksimalt optage 15 minutter ad gangen på den gratis version. Det du skal lægge mærke til hernede, det er, om lyden er høj nok. Læg mærke til, at der kommer nogle streger i området her, når du taler, og de skal i hvert fald gerne kunne se en del af de grønne streger her, for at lyden har et acceptabelt niveau. Når du er klar til at optage, så trykker du på knappen hernede, og så går optagelsen i gang.